Energidrikkene står stadig inde i køleskabet her i slikbutikken i Nordisk Filmbiografen i Aarhus. Men er man under 16 år, er der ingen grund til at række ind efter dem, for landets 22 Nordisk Filmbiografer har forbudt salg af den sukker- og koffeinholdige drik til børn under 16 år. Læs også, Nordisk Filmbiografer stopper salg af energidrik til børn. Jeg synes, det er fint, for jeg synes ikke, at børn under 16 år behøves en energidrik, siger Magnus Malet Ansbjerg Christensen, der er 13 år. Men hvis man er over 16, så synes jeg godt, at man skal kunne købe det i butikkerne, hvis man har en voksen med, altså en der er over 16. Drikker det ikke alene, Christoffer Pedersen på 13 år har heller ikke noget imod, at han skal drikke cola i stedet for energidrik inde i biografsalens mørke. Jeg drikker ikke så meget energidrik selv, for jeg begynder at ryste, hvis jeg drikker for meget. Nogle gange får jeg det rigtig dårligt, siger han. Alligevel mener han ikke, at et generelt forbud mod salg af energidrikke til børn under 16 år er en god idé. Læs også, trods bivirkninger og advarsel, børn kan frit fylde sig med energidrik. Mange bruger energidrik til at holde sig vågen om natten, for eksempel til land, et event, hvor man mødes og konkurrerer i computerspil, red. Men der er også mange, der bare gerne vil holde sig vågne sent for at være sammen, siger han. Hvis jeg nu sidder til land eller sådan noget, så kunne jeg godt tænke mig at drikke en energidrik for at holde mig oppe og vågen, men når jeg sidder derhjemme alene, drikker jeg det ikke. Her tredje oplevet bivirkninger. Nordisk Film har forbudt salg af energidrik til børn under 16, efter at Kontant på DR1 viste programmet Energidrik, uegnet for børn, hvor flere eksperter advarer mod at lade børn og unge drikke energidrik på grund af bivirkninger som forstyrret hjerterytme, forhøjet blodtryk, hjertebanken, åndenød, mavepine, kvalme, angst, nervøsitet og søvnbesvær. Og ifølge DTU Fødevareinstituttet er bivirkningerne udbredte. Christoffer Pedersen på 13 år drikker ikke selv så meget energidrik, for han har prøvet at begynde at ryste, efter at han har drukket for meget. Hver tredje af dem, der bruger energidrik i aldersgruppen 10-17 år, har oplevet bivirkninger som søvnløshed, hjertebanken, rastløshed, angst og nervøsitet, siger seniorrådgiver Jeppe Mathiesen. I programmet opfordrer søvnekspert Michael Rasmussen politikerne til at forbyde salg af energidrik til børn og unge. For mig at se er det her ikke et problem, vi kan negligere. Det er en katastrofe for de unges helbred og deres læringspotentiale, sagde Michael Rasmussen Kontant. Dansk Folkeparti, De Konservative, Enhedslisten og Alternativet bakker op om et forbud mod salg af energidrikke for børn under 16 år.